Hej alle sammen. Tag med på en lille dykkertur på Tenerife. Jeg har været på Calata Tenerife Dive Center, hvor vi har dykket ude på El Meridian. El Meridian er et vrag fra 2. verdenskrig, som var med til at samle miner op, men under en mineopsamling stødte den desværre på en af minerne og fik slået et hul i siden af skibet. Skibet ligger nu på 28 meters dybde og er et rigtig spændende vrag at komme ned på. Spændende fordi, at på vraget, der ser man, at det er et træskib. Og grunden til det træskib, det var for, at det ikke skulle tiltrække miner, når det skulle ud og fjerne miner fra søen og gøre sejlrenden fri. Men uheldigvis ramte den en mine i bagbord side, som vi kunne se på tegningen tidligere. Rundt på vraget her, der kan vi se, at meget af træværket er forsvundet, men alle spalterne, de står intakte, og man kan kigge lige direkte igennem vraget. Her ser I lige skruen. Den stikker lige lidt ned i sandet, men ellers så kan I se nu, at spalterne er helt intakte, og man kan kigge hele vejen igennem vraget. Det er desværre ikke et vrag, man sådan lige kan penetrere, fordi at inde i vraget er der en masse ting, man kan hænge fast i. Man kan se, når vi lyser en her lige om lidt, så kan vi se, hvordan at der hænger vejer og står ting og sager. En meget sjælden syn for et vrag, hvor man kan se så meget ind i, at det ikke er blevet fjernet. Men også derved gør det lidt spændende at kigge ind i vraget, fordi vi kan se alle mulige ting, som der er helt urørt og har været urørt siden 2. verdenskrig. Så det er nok over 80 år siden, at der har været nogen inde i selve vraget. Jeg ser, der er lige lidt af båden tilbage her. Der kan vi også se, der er en, jeg kalder det en trompetfisk, men det skal jeg lige undersøge senere. Kigger jeg ind, så kan vi se, at her der står der en masse stolper. Så der skal jo ikke meget til, for sådan et skib det falder sammen. Hvis først de stolper begynder at knække, så ligger hele dækket ned i bunden. Men prøv at se, hvor klart det er. Og der ligger tovværk. Der ligger ting, som aldrig har været rørt, siden det forlod overfladen. Der er også lidt moræneål rundt omkring her, som I kunne se også i starten, var der lige en moræneål, der løber og hilste på os. Normalt ser vi jo moræneål på rev og koralrev. Her har vi stævnen af skibet. Det står jo helt som en Anders Sandvrag på bunden. Der kommer lige en revfisk sejlende, svømmende forbi. Jeg kigger igen ind i skibet og ser, hvordan at dækket er sunket sammen i fronten af skibet. Vi kigger ud på sandbunden, så er der stort set ikke andet end sand at se, og selvfølgelig en masse fisk. Der er masser af stimer, som kommer svømmende tæt på. Vi kigger ind igen, kigger på stolperne, som vi så fra den anden side for et øjeblik siden. Så kan man se, at det er utroligt godt velbevaret. Der står mange spændende ting, som det kunne være spændende at komme ind og kigge på. Jeg vil skyde på, hvis man var alene i en gruppe, hvor man var lidt mere trænet i penetrering, så kunne man måske godt komme ned ad trappen og kigge lidt på nogle af tingene. Men på den her tur, der er vi kun udvendigt. Nu kommer vi hen til akter, og kan begynde at se nogle motordele og ting og sager, som er inde på bunden af skibet. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne søge lidt historier op på selve skibet, men det er ikke lige lykkedes mig at få det hele fundet frem. Der er nogle rør, ting og sager. Kommer vi helt op agter. Men det er et fantastisk flot, velbevaret skib. Jeg følger lidt med rundt. Kommer vi op på dækket og kan kigge ind i en af korøerne. Og se hvor spændende det er derinde.
kigger vi igen ud til agter, så en foran, lige lidt til kommer vi ind på broen, jeg kigger ud igennem styrhuset, her svømmer jeg ind igennem, det er et af de steder, hvor man kan komme ind, uden at det gør det helt store risiko. Man har været meget flinke til at lade tingene ligge, må vi sige. Så der er mange ting at kigge på. Jeg kunne godt have brugt en time mere på det her vrag, uden at det skulle have betydet noget. Der er utrolig mange flotte fisk omkring, men det her fokus her er jo at kigge på vraget, så det er det, jeg synes, der er spændende. Kigger op under loftet, så kan man se lidt blanke pletter. Det er luftbobler, som sætter sig op under taget. Det kan man godt blive lidt forvirret af, hvis man ligger inde i et skib, hvor der er store bobler. Der ligger en lille søedderkop. Den har jeg ikke fået så meget af, men den er der med. Så er der lidt elektronik, nogle relæer og bokse til at slå. Så er vi oppe på selve dækket og kigger ud der, hvor det er faldet lidt sammen, må man sige. Men eftersom det har ligget der i 80 år, så må man sige, at det er ret godt velbevaret. Se, boblerne kommer op fra de andre dykkere, som dykker rundt inde i skibet. Jeg synes, det har været en fantastisk oplevelse at se det her skib. Jeg håber, jeg finder noget mere historie om på et tidspunkt. Jeg er glad for nu, at I har været med på min lille rejse rundt på vraget, og vi er nu ved at skal afslutte dykket. Vi har haft godt en halv times dykning, og da vi ikke skal gå i deko, så er min bundtid ved at være brugt op, og jeg begynder at så småt og trække op langs bundtorvet og er klar til opstigning. Jeg vil sige tak til mit dykkerselskab her, som jeg har været på besøg med, Santa Carletta Tenerife. Det er et flot billede af en skildpadde på det her fine kort, jeg har fået dernede fra. Tak for turen. Glæder mig til at vise jer det næste vrag, som jeg også har været på. Også sammen med Santa Carletta Tenerife. Tak for den gang. Vi ses på næste dyk.